Hej Lars, hvis du kan bare starte med at fortælle lidt om dig selv. Jeg er uddannet idéhistoriker fra Aarhus Universitet. Okay. Og jeg har skrevet, jeg har mest været optaget af kulturhistorie og filosofihistorie. Men jeg blev færdig for lang tid siden. Jamen, som sagt, så arbejder vi med kamp imod terror. Og vi vil bare egentlig starte med at spørge dig om, hvad mente Bush, da han erklærede krig mod terroristerne? Ja, det er jo et godt spørgsmål, fordi spørgsmålet er, om han selv er klar over, hvad det egentlig var, han mente. Ja. Men problemet er, at man i USA både var forberedt og uforberedt på dette. Men hvorfor startede så den globale kamp imod terror først, da USA blev angrebet? Altså opfattelsen i Europa især var, at hvis man kigger på Europa i 90'erne, ja, så var det helt tydeligt, at terrorisme det var nedadgående. Så Europa har jo haft en del terrorisme tilbage i 70'erne, som vi kaldte både den røde og den sorte, ikke? Altså Baader Meinhof og hvad de nu alle sammen hed, men også højreorienterede grupper. Hvis man så kigger på det, så havde man jo fået ret godt bugt med det. Altså man kan sige, at de politiske terrorgrupper, de forsvandt mere eller mindre i løbet af 90'erne. Så da man kun havde nogle helt regionale problemstillinger tilbage, altså konflikten i Irland og Nordirland med IRA og ETA i Spanien og sådan noget. Men det var jo tydeligvis noget, der havde at gøre med nogle meget regionale. Det var jo globalt. Nej. Men USA, som jeg var inde på, ikke, de blev ved med at forudse eller fokusere på, at der var sådan en global terrorisme. Og de sagde også, at den globale terrorisme, den var ny, og den var anderledes, og den ville også bruge masseødelæggelsesvåben. Og det er sådan noget som atombomber, biologiske våben. Det troede man ikke på i Europa. Man så, hvordan USA prøvede at sælge ideen til europæerne, men det var de ikke med på. Og så kom efter september. Og så sige, hold kæft mand, USA havde ret, og vi tog fejl. Så lige pludselig bakkede alle op om, at nu skulle der være den globale krig mod terror. Hvis nu det ikke var USA, der førte an i den her kamp mod terror, havde styrket forholdet mellem de, der udøver terror, og de, der så bekæmper terror, været anderledes? Det er jo igen svært at sige, ikke? Fordi det der viser sig at være effektivt i, hvis man siger styrkeforholdet mellem dem, der begår terror, så jamen dem, der havde begået 11. september, som også havde været med til at organisere andre ting bagefter, det var Al-Qaida. Og dem lod man egentlig langt hen ad vejen passe sig selv, efter man havde bombet i Afghanistan. Så det er svært at svare på det. Det eneste, jeg kan sige, det er, at da USA begynder i efteråret 2008, og især da Barack Obama bliver præsident, og fokuserer det på Al-Qaida, jamen så går der ikke ret meget, så går der ikke mere end et par år, så er Al-Qaida mere eller mindre fragmenteret og pulveriseret. Har du som terrorforsker nogle forslag til, hvordan man kan stoppe den her terror egentlig, uden at civile menneskers liv skal gå tabt, eller der kommer krig eller noget andet? Det med det er, der er gået kaos i det. Ja. Man kan sige, at den måde, man har kørt krigen mod terror på, har skabt altså mere terrorisme, end den har bekæmpet. Ja. Det, der er ulykkeligt, og det er, at det går ud over regionen, det går ud over Afghanistan, Pakistan, det går ud over Mellemøsten, det går ud over Nordafrika, det går ud over Afrika. Hvis vi nu sidder her i København, så kan vi sige, at krigen mod terror har været en succes, fordi truslen er helt klart faldet. Ja. Så på den måde er det en succes. Hvis man så siger, at vi sidder nede i Mellemøsten, eller i Afghanistan, så som siger, det er sgu ikke en succes, fordi vi har fået meget mere terrorisme, end vi har haft nogensinde. Altså man kan sige, at man med succes har bekæmpet den globale terrortrussel. Hvad betyder global i den her sammenhæng? Det betyder, at det er en trussel mod USA og Europa. Hvordan skal vi så løse det? Kan du så sige, og ved at bekæmpe islamisk stat, ved at bevæbne lokale militser, præcis som man gjorde i Afghanistan, og så give dem luftstøtte.
Men der er jo ingen garanti for, at det virker. Ja. Overhovedet ikke. Og tværtimod får man mange flere våben. Jeg mener, at man nok i højere grad skulle satse på at få formidlet nogle våbenhviler. Vi er egentlig færdige, men hvis du har noget, du gerne vil tilføje bare til slut. Det er fint.